Velkommen til denne korte introduktion i, hvordan man laver et indlæg eller en kommentar på holdsider på Virup IF's hjemmeside 2013-versionen. Vi er selvfølgelig inde på vores hjemmeside www.virupif.dk. Vi vil nu lave et indlæg. Vi går ind under holdsider. Vi vælger det pågældende hold. I dette tilfælde prøver vi at lægge et indlæg ind på pigeholdet U13. Det kunne naturligvis være alle andre hold også. Herefter kommer vi til holdets side. Her kan vi se oplysninger om trænere og telefonnumre og e-mailadresser. Derudover er der mulighed for at komme ind til holden, hvis de har nogle hjemmeside og træningstiderne, som kommer til at blive stillet op, og kampprogram og stillinger. Men vi kigger her på muligheden for at skrive kommentarer til holdet. Der er oprettet et kommentarfelt nederst på siden. I dette udskriver vi vores navn, vores e-mailadresse, og vores besked. Websiden kan benyttes, men er ikke obligatorisk. Beskederne kan være interne, fra trænere, spillere eller lignende. Afslutningsvis skal vi vælge feltet Skriv kommentar. Herefter kan vi se, at kommentarfeltet er skrevet op øverst på siden under kommentarfeltet, men også at det afventer godkendelse. Det der sker herefter, det er, at man modtager en mail med posten som kvittering for, at man har lavet indlægget. Derudover får webmaster en kvittering på, at der er sendt et indlæg, hvorefter webmaster kan godkende den, og herefter kan den ses på siden. Når den er blevet publiceret, så del det med gode venner i Facebook, på Google+, Tweet eller en share. Tak fordi du lavede et indlæg til Virup IF hjemmeside og var med til at gøre det en lille smule mere levende.